Velkommen til alle sammen. Inden vi starter, vil jeg blot sige, at webinaret her afholdes af foreningen 3P.dk. 3P.dk er en non-profit organisation, som har til formål at udbrede forståelsen af de tre principper. Forståelsen af de tre principper er en forståelse af, hvordan vi fungerer som mennesker, som spreder sig over hele verden, og som har hjulpet mennesker verden over med at komme sig af stress, angst, misbrug, depression, samt at finde vej tilbage til klarhed, ro og mentalt overskud. I 3P.dk ønsker vi at invitere alle interesserede med i samtalen om et nyt perspektiv på mental sundhed og det gode liv, som mange har oplevet efter mødet med forståelsen af principperne. Du kan se mere på vores hjemmeside 3pdk.org og i Facebook-gruppen 3P.dk De Tre Principper Danmark. Og i aften, der er det Kirsten, der vil fortælle om sit arbejde med at udbrede forståelsen af principperne her, og det kommer så af, at der på årsmødet sidste gang var et ønske om at høre mere om robåden, som Kirsten har fortalt om tidligere. Så det er, altså det her webinar er udspringet af det. Og Kirsten, der er en rigtig fin beskrivelse af dig i begivenheden, men jeg tænker stadig, at du lige kan sige lidt om, hvem du er herinde også. Så vil jeg give ordet til dig. Så tror jeg, jeg går igennem. God aften alle sammen derude bag skærmene. Jeg hedder Kirsten, og allerførst så vil jeg gerne sige tak til dig, Miriam, for at styre teknik i aften. Og så vil jeg også gerne sige tak til foreningen 3P.dk for at have inviteret mig ind og fortælle lidt om, hvad jeg render og laver. Og jeg har forestillet mig, men nu er tingene jo organiske, jeg forestiller mig, at jeg fortæller en times tid, og så at vi tager spørgsmål til sidst, og der håber jeg, at vi kan få noget dialog i gang. Men ellers så render jeg rundt og er gymnasielærer til daglig, og egentlig så er jeg ansat til at undervise dansk og psykologi på nogle ungdomsuddannelser. Og jeg er ansat på en skole, der er meget stor, har rigtig mange elever og rigtig mange kolleger. Og måske er heldet i 3P-regi her, at skolen er så stor, at jeg har haft mulighed for at komme rundt med det, jeg blandt andet skal fortælle om i aften, robåden, i flere afdelinger. Jeg har glædet mig til at snakke 3P i aften, fordi når jeg render rundt på mit almindelige arbejde til daglig, så render jeg rundt og gør noget, drysser lidt solsikkefrø, siger her og der, og jeg kan jo tydeligt fornemme, at nogen de kan høre, hvad jeg siger, og nogen kan ikke. Og nogen går nok lidt og lurer på, hvad det er for noget, hun render rundt og siger, hende der Kirsten. Men det regner med at komme tilbage til senere, det her med at fornemme, hvad, om, når folk kan høre noget, eller når de ikke kan. Hvad skal vi sige, Miriam? Skal vi sige, at man kan skrive spørgsmål i chatten, hvis man vil det? Og så kan du måske hjælpe med, at vi får samlet op. Og skulle jeg nu gå i stå under mig, så kunne vi også tage et spørgsmål der. Jeg forestiller mig, at jeg lige skulle fortælle lidt ganske kort om min vej ind i 3P. Ganske kort, fordi det, der egentlig måske er mest interessant i aften, det er det her med, hvordan ikke at man formidler 3P, men hvordan jeg har gjort det. Fordi noget af det helt utroligt fine ved 3P er jo, at der er ikke nogen regler. Så hvis nu man render rundt derhjemme og tænker, nej, jeg må udbrede det her, for det er så fantastisk, så håber jeg egentlig, at jeg med webinaret i aften kan inspirere jer til simpelthen bare gå ud og gøre det. Fordi man kan ikke gøre noget forkert med 3P, og det er noget af det, jeg synes, der er helt vildt magisk. I februar 21, der bliver jeg stresssygemeldt. Der er landet ramt af corona. Jeg sidder i en lejlighed, der er et værelse for lille i forhold til, at jeg har et sted, hvor jeg kan placere min seng. Så i det rum, jeg sidder og underviser i hjemme ved køkkenbordet, der skal jeg på den ene side lave mad til mine børn. Midt i rummet skal jeg sidde og undervise, og på den anden side af skærmen, der står min seng og der står min sofa. Og alle de der ting, jeg skulle forholde mig til i den periode, fik topstykket til at springe. Altså, jeg blev simpelthen sygemeldt med stress. Blandt andet, fordi jeg levede på den gamle måde, nemlig det her med, at jeg troede, jeg kunne analysere mig ud af alting, jeg kunne tænke mig frem til en løsning, jeg kunne regne den ud hele tiden.
Det kunne jeg ikke. Og så var livskraften jo nok i mig at lægge mig ned på min sofa. Og i den proces ligger jeg så blandt andet en dag og scroller lidt på Facebook. Og så har jeg fået en ny ven på Facebook, der hedder Poul Jerritslev. Og han, prøver lige at vise en bog her. Det viser sig, at han har været med bidrag med at skrive et kapitel i den her bog. Og jeg skriver til ham og hører, om jeg kan få fat i bogen, og det kan jeg godt, og han sender den til mig. Og jeg læser, læser, læser. Og så har jeg den her fornemmelse af, at hvad er det, de skriver? Jeg kan bare huske det så tydeligt. Hvad er det, de skriver, tænker jeg. Og så tænker jeg, jeg forstår intet. Og at huske tilbage til den oplevelse med 3P er egentlig rigtig fin i dag, hvor jeg forsøger at formidle det. Fordi det der med at tro, hvis nu man selv har set noget, eller ens egen virkelighed har ændret sig, efter man har mødt 3P, og så man tror, man kan rende ud og sådan copy-paste ens forståelse over i den anden, så kommer man på overarbejde. Og det er faktisk måske sådan et pejlemærke, at hvis man føler, man er på overarbejde, når man formidler 3P, så er det faktisk fordi, at det er man. Og så er det en god idé at bakke lidt. Men da jeg så har snakket med Paul, så siger jeg, men hvorfor fortalte du mig ikke det her for et år siden, da jeg snakkede med dig? Så siger han, da havde du så travlt, Kirsten. Og, og det er han fuldstændig ret i. Og det var jo så en anden ting, jeg kan tage med mig i dag, når jeg formidler, at jo mere travlt jeg har, jo ringere bliver min formidling. Det kommer også lidt tilbage til. Bagerst i bogen, der er der sådan en litteraturliste, og det førte mig hen til den, vi kalder Den Lille Gule, som jo er den bog, rigtig mange i 3P-regi kender, nemlig skrevet af med Louise Holland. Og da jeg har læst den, er 2/3 inde i bogen, så eksploderer mit hoved, simpelthen sagt på godt jysk. Jeg får en mega indsigt, og jeg kører faktisk i min bil og hører den, da det lige pludselig bare sådan vender op i hovedet på mig, og jeg husker, at jeg har hænderne på rattet og den der bog i ørerne og råber, what? Fordi det var så vildt, det jeg oplevede, at jeg havde jo troet, ligesom de fleste andre her i landet, at der sker noget herude, og det er så grunden til, at jeg har det, som jeg har det herinde. Og her opdagede jeg lige pludselig, at der kan ske alt det, der vil herude, men det er mig, der bestemmer, hvordan jeg reagerer på det. Og jeg var faktisk stadigvæk sygemeldt, kom ret hurtigt tilbage, i hvert fald sådan trappet op. Og så var jeg bare optændt af den hellige ild, eller hvad sådan noget hedder. Og det er blandt andet det, jeg skal fortælle om i aften. Og det er også her, jeg vil kaste mig selv under bussen, som de unge siger. Fordi det var så vildt, det jeg oplevede, at det måtte jeg jo dele med andre. Så da jeg kommer tilbage til 2/3G-klasser, så hvis nu det var en film det her, så ville man kunne se, at jeg gik hen til døren og låste den og sagde, nu skal jeg høre, unge mennesker. Jeg låste ikke døren, det kunne jeg i princippet lige så godt have gjort, fordi lige pludselig tænkte jeg, det her, det er simpelthen det allerbedste, jeg kan give til de her gymnasieelever, jeg nu har haft i 3 år, og som bliver studenter om 4 måneder. Så nu skal de have det, uanset om de forstår det eller ej. Set sådan i bagspejlet og retrospektivt, så vil jeg sige, do not try this at home. Det der med at stoppe forståelsen ned i halsen på folk. Jeg vil ikke sige, at der ikke kommer noget godt ud af det, fordi når jeg kigger på det, så det gode, der kom ud af det, var, at jeg fik øvet, hvordan det lød i min mund. Altså når jeg brugte begreberne, eller når jeg skulle forsøge at forklare eller pege på noget, så fik jeg det jo trænet, hver gang jeg sagde det. Og det har ikke lyttet særlig godt. Men, men det har ført mig derhen, hvor jeg er i dag. Og det er jo som med alt muligt andet, at jo mere vi træner, jo skarpere bliver vi. Og nu kan man sige, at der er jo ikke, det var ikke en teori, 3P, og det er heller ikke, som jeg sagde før, der er heller ikke nogen regler. Så i virkeligheden kan man formulere det, som det nu kommer til en, med de metaforer, man synes, der giver mening med for en selv. Fordi hvis man skulle snakke om, jeg lige vil sige en regel, så er det det her med, at vi kan kun formidle det, vi selv har set. Altså hvis vi forsøger at tappe ind i en andens måde at formidle det på, eller wow, ham der, han siger det så smart, sådan vil jeg også sige det, så bliver det styret af intellektet. Og når vi formidler 3P fra intellektet, så bliver det, jeg tror, Sidney Banks kalder det, så bliver det forurenet. Og når man begynder at høre godt efter, så kan man også selv høre, hvornår det bliver
egoet, der driver det, eller intellektet, og hvornår det kommer fra den anden kanal, altså der, hvor det flyder af sig selv. Resultatet af de her to gidseltagninger af mine elever var, at nogen sad og lyttede og syntes faktisk, at det var ret fedt med et afbræk fra al den teori, man nu som ung menneske skal møde i gymnasiet. Der var også nogen, der kørte fuldstændig hen overhovedet på, og hvad de har tænkt, det ved jeg heldigvis ikke. Og så var der en enkelt elev i den ene klasse, som ville diskutere med mig. Og det fortæller jeg også for i forhåbentlig et forsøg på at kunne inspirere til at sådan lytte efter, hvornår formidling fungerer, og hvornår det ikke gør. Fordi jeg er ny i forståelsen her. Jeg har måske kendt til 3P i 2 måneder på det her tidspunkt, hvor jeg forsøger at formidle det her. Og nogle af mine elever har et fag, der hedder idéhistorie. Der hører man om de gamle grækere og om filosofier som Platon og Aristoteles og Descartes osv. har tænkt sig frem til. Og en af eleverne siger, men Kirsten, det du fortæller, det har vi allerede hørt i idéhistorie, det er jo stoicisme. Og jeg når bare at tænke, fuck, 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 stoicisme, hvad er det nu? Det er noget med stoisk ro, det er noget med, at man vil være ro. Og jeg tænker, det har han ret i, men det har han ikke alligevel. Jeg kan bare mærke det inde i mig selv, at han ikke har helt ret i det alligevel. Så jeg er sådan lidt ud i P-området, altså panik. Hvad siger jeg? Hvad siger jeg? Og opdraget, som jeg er til hele tiden at diskutere, debattere, argumentere. Jeg er akademiker, så det har jeg trænet i alt for mange år. Så begynder jeg faktisk sådan at gå i dialog med ham. Og fordi at jeg bliver sådan lidt desperat og tænker, han har ret, men det har han ikke alligevel. Kan han da ikke høre, hvad jeg siger? Så bliver det faktisk til en form for diskussion, som jeg på et tidspunkt bare må lukke ned, fordi jeg har haft lige pludselig, opdager, i hvert fald opdager bagefter, en agenda om, at den her elev skal kunne forstå, hvad jeg siger. Men vi kan ikke høre 3P, før vi kan høre det. Og da timen er slut, og jeg er gået hjem igen og har taget en lur, fordi jeg er stadigvæk halvvejs stresssygemeldt, og det var også hårdt det her, selvom det var en anden energi at være i, så får jeg googlet desperat, stoicisme, hvad er det? Og så er det jo det magiske sker, at når man først har set noget 3P, så kan vi se 3P alle steder. Vi kan se det i de gamle græske filosofier. Her handlede det jo netop om at finde ind til den ro, man har, mens i stoicisme som filosofi, er det noget, man skal gøre. Og os, der har opdaget lidt 3P, vi har fundet ud af, at 3P, det er det, vi er. Men det var jeg ikke i stand til at formidle på det her tidspunkt. Og 3P, ja, det er ikke bare det gamle græske filosofier, det er i Disney, det er på Facebook, det er alle steder, når man begynder at se det. Og det er jo helt fantastisk. Og det er i princippet også det, der gør, fordi vi er lavet af det, at de fleste godt kan have den her fornemmelse af, at tror godt, jeg kan høre, hvad du siger, og så måske ikke altid kan høre det alligevel. Og det var jo lige præcis der, jeg selv var, da jeg læste den bog, den røde bog, jeg lige viste, som Paul var med i første gang. Herfra så forsøger jeg så, om jeg kan få lov til at tage den her uddannelse, og det synes min arbejdsplads siger, det er ikke noget, vi har brug for. Og så kan man grine lidt af det, men faktum er jo også, at jeg faktisk ikke kunne forklare, hvad er det, vi kan bruge det her til. Og så har jeg efterfølgende læst en historie om, hvordan man opdagede bakterier. Og så tænker jeg, at sådan er det også nogle gange med 3P. Altså i dag, der ved vi, at bakterier findes, og det er jo ikke noget, hver gang folk bliver syge, at vi er så nødt til at gå og overbevise om, jo, du har bakterier i din krop, det er derfor, du er syg. Og folk så siger, at det tror jeg ikke på, for jeg kan ikke se dem. Og det samme er det med 3P. Det er der, selvom vi ikke kan se det. Jeg har lige læst, at bakterier sådan rigtig blev opdaget på en fødselsafdeling, eller på et hospital, hvor der var 2 fødselsstuer, og på den ene, og det er tilbage i 1800-tallet, det her, jeg tror, han hed Sennelweiser, eller sådan noget, at der er en læge, der kan forstå, hvorfor der dør så mange børn og mødre på den ene fødegang, og ikke på den anden. Og han begynder ligesom at lægge mærke til, at det kunne have noget med hygiejne at gøre. Og da han så siger, at nu skulle de begynde at vaske hænder, inden de rørte ved børn og mødre, der lige havde født, så inden for ganske få år, så faldt dødeligheden fra, at hver anden døde i barselsseng, til at der døde 1% om året.
Og i dag er der jo ikke nogen, der tænker, at det var da en underlig historie, hende Kirsten fortæller, fordi der ved vi bare, at det er sådan. Men når jeg tænker 3P ind på den måde, så kan jeg også være mere overbærende, hvis folk, mens jeg fortæller 3P for eksempel, siger, jamen hvis ikke du kunne bevise det, så findes det ikke. Og så kan jeg fortælle historien her med bakterier, at bakterier findes jo også, selvom vi ikke kan se dem. I dag kan man så godt nok se bakterier i mikroskop, men de fleste bliver sådan lige lidt åbne, når jeg siger det her med, at en gang kunne vi jo, vidste vi jo heller ikke, der var noget, der er tyngdeloven. Så bare fordi vi ikke kan se det, så kan det måske godt eksistere alligevel. Jeg kommer på uddannelse hos med Louise og Jakob, og undervejs i den uddannelse, så vil jeg rigtig gerne, altså nu, så der begynder det at folde sig ud, og så tænker jeg, at nu må de kunne forstå på mit arbejde, at det her kan vi bruge over for unge. I ved selv, hvis I følger lidt med i nyhederne, at der er rigtig mange unge, der ikke har det særlig godt i dag. Og et af ungdomsuddannelsernes store problem er for eksempel elever, der ikke gennemfører, simpelthen fordi de ikke trives. Så i alles, hvad skal man sige, favør, ønsker vi selvfølgelig, at så mange unge som muligt kommer til at trives, sådan at de også kan få en ungdomsuddannelse. Så jeg tænker, hvordan skal jeg få forklaret på mit arbejde, hvad det er det her? Fordi det er jo det, altså 3P er ikke sexet, vel? Man kan ikke gå ud og sige, det er det her, vi får ud af det. Igen, fordi man ikke kan se det. Og det havde jeg bakset noget med, og så lod jeg det være. Og så lige pludselig en decemberdag, da jeg er halvvejs inde i uddannelsen, så tænker jeg, nå, jamen jeg kan da prøve at skrive til direktøren. Og der havde jeg lige haft sådan et, en af mine elever havde haft et kæmpe gennembrud i forhold til 3P. Hun havde oplevet utrolig meget præstationsangst, så når hun skulle stå ved tavlen og gennemgå noget, så gik klappen fuldstændig ned, og hun fik angstanfald, og det var virkelig, virkelig svært for hende. Men da jeg snakkede med hende 5-6 gange, og snakkede om, hvordan hjernen fungerer, og hvordan vi designede, så lige pludselig en dag, så kom hun og siger, Kirsten, jeg tror, at det fungerer ligesom med min hund. Med din hund, siger jeg. Det lyder spændende. Prøv lige at fortælle mig om det. Jamen, siger hun, når jeg får de der angste tanker, så er det egentlig ligesom min hund. Jeg kan ligge hjemme på sofaen og se Netflix, og så lige pludselig ud af det blå, så begynder min hund at gø, og jeg bliver mega forskrækket, men så er det jo bare fordi, den har hørt, at min far kommer hjem, og det kan jeg lige se ud af vinduet, og så klør jeg lige min hund bag øret og giver den en kiks. Og sådan er det også med mine tanker. Lige pludselig, så giver de sig til at gø, og det er egentlig ikke fordi, at der er far på færre, men de vil godt nok bare lige sådan sige, vi passer på dig. Og så har jeg opdaget nu, hvor vi har snakket om det, siger hun, at så kan jeg jo bare give de tanker en kiks eller klø dem bag øret, og så lægger de sig igen. Og det var bare, altså det forandrede simpelthen hendes liv, og et halvt år efter, hvor hun blev student, så endte hun simpelthen med et sabbatår, hvor hun har arbejdet som sælger, og det var næsten umuligt at forestille sig, når hun ikke engang altså, kunne stå og tale til elever, som hun kendte i klassen. Men den historie gør, at jeg tænker, jeg kunne lige prøve at skrive til direktøren, og sige, jeg tror, jeg har fundet noget her, og kunne du være interesseret i at mødes en halv times tid? Og så gik der nogle dage, og så skrev han tilbage, ja, kan du ikke komme over? Jeg har lige booket, jeg har booket en time den og den dag. Og så skrev han tilbage, jo, skal jeg ikke tage en elev med, der ved, der har prøvet det? Jo, det var da rigtig godt. Så tager jeg kvalitetschefen med, sagde han. Og så er tingene rullet derfra. Og nogle af jer har hørt den her historie før, men nu fortalte jeg den lige, fordi der, hvor jeg oplever, at det bliver nemt at formidle 3P, det er ved hjælp af eksemplets magt. Altså, jeg kan godt stå og putte en masse ord på, men så bliver det jo bare form. Og når jeg siger et ord, så hører man forskellige ting. Men det her med, at den her unge kvinde kunne komme med over og fortælle, hvad hun havde oplevet, flyttede simpelthen så meget op i hovedet på de her to mænd, vi sad til møde hos. Og jeg havde jo først tænkt, at jeg er nødt til at have PowerPoints med, fordi det er jo sådan, vi formidler ind i den akademiske verden, jeg er en del af. Men inden vi skulle over, så tænkte jeg, at det giver ikke mening at forsøge at frame det her i PowerPoints. Så jeg fik eleven til at fremlægge det, i stedet for at fortælle, hvad hun havde oplevet. Og da der er gået 20 minutter, og hun er færdig med det, så tænker jeg, nå, hvad sådan skal vi nu snakke om? Og så bliver direktøren og kvalitetschefen, de bliver helt stille, og så kigger de på hinanden, så siger de, det her skal vi. Og jeg tænkte bare, what?
Og når jeg kigger på det i dag, så er det igen noget med, at hvis man vil formidle 3P, der hvor jeg oplever det lykkes, det er, når jeg går med strømmen og ikke forsøger at masse på, masse på, masse på. Og for mig, for det er en helt ny måde at være i verden på, fordi jeg tror, jeg har brugt 30 år af mit liv på at masse på i alle mulige sammenhænge. Job, uddannelse, relationer, alle steder. Og her fik jeg ligesom skiftet kanal. Så fra at være der, hvor det hele var hårdt arbejde, så kom jeg derover, hvor det sådan blev i flow, og der skete der noget helt vildt magisk. Og bonuseffekten her var, at jeg var ikke fuldstændig udkørt bagefter. Det kan også noget. Det er så der, at ideen til robåden opstår, og robåden kommer egentlig, fordi i en tråd i vores fantastiske Facebook-gruppe skriver med Louise noget med, at livet skal være ligesom at sætte en robåd ud på vandet, og så i stedet for at kæmpe med årene og masse sig op af strømmen, så kunne man jo prøve at tage årene op og læne sig tilbage og flyde med. Og det gav lige der, den metafor gav så god mening inde i mit hoved, at jeg tænkte, at jeg skal lave robåd. Og så havde jeg en kollega, der var på barsel, og hun sidder normalt i studievejledninger og afholder kurser for elever, der oplever eksamensangste tanker, og så blev jeg spurgt, kunne du ikke prøve det? Og det var så der, jeg introducerede robåden. Og det vil jeg fortælle lidt om, også fordi, igen det her med, det har ikke nogen form. Altså hvis man kunne formidle 3P på en form, så kunne vi jo ret hurtigt copy-paste og sende bøger ud til alle mulige virksomheder og skoler, og så er det sådan, I gør. Men sådan er det ikke med 3P. Og i den forbindelse vil jeg lige læse et lille uddrag af den her, der hedder Modello. Og det er godt nok på udenlandsk, jeg skal se, om jeg kan læse det højt. Men den er skrevet af Jack Kransky, som er en af pionererne i 3P. Og han beskriver et projekt, som Roger Mills, som er pioner inden for 3P, laver i et socialt ekstremt udfordret boligområde et sted i USA. Og de ender med, efter mange år, hvor der er skyderier, narko, voldtægt, misbrug. Altså, det er noget af det værste, man kan forestille sig for mennesker. Så lykkes de med at få implementeret den her tænkning nedfra og op. Lidt ligesom vi er i gang med her i 3P-regi og i Foreningen i Danmark. At det her er jo ikke noget, man kan trække ned over folk oppefra og ned, som vi plejer at gøre med ting, der skal implementeres. Men det her er noget, der vokser nedfra. Og så har de haft en fyr på det her projekt, der hedder Lloyd. Og fordi at det er gået så godt i lige præcis det her boligområde, så kommer der jo nogle sociale arbejdere fra andre boligområder, som gerne vil kopiere projektet. Og så er der en her, der siger, we are going to do this in other housing projects, Lloyd. Tell me what you did. He quizzed Lloyd about the structure and process, the parenting groups, how often they met, how they organized. Lloyd kept saying, look, it's not the structure. It's the feeling. It's the psychology. It's the understanding behind this that makes the difference. Yeah, yeah, yeah. Don't worry. I'll get my staff to do it. Just tell me what you do. Og så er det, han bliver ved med at sige, men det er ikke noget, vi gør, det er det, vi er. Og for mig, da jeg læste det her, den var svær at læse den her, men helt fantastisk. Så gav det så god mening, at hver gang jeg forsøger at sætte det på en bestemt form, så får jeg bare et nyt udtryk hver gang. Og på en måde kan det jo være opleves frustrerende, hvis jeg lader mit intellekt overtage. Men omvendt, når jeg går med flowet, så er det helt vildt befriende, at jeg ikke skal presse noget igennem, men at det fineste, jeg kan gøre, når jeg formidler 3P, det er at være det selv. Altså walk your talk, om man så må sige. Og det her robotværk på mit arbejde, kører jeg så nogle gange med meget svingende resultat. En gang har jeg, første gang tror jeg, har 10-12 elever med, 10 timer i alt, og jeg starter med at fortælle om, at det her er anderledes, end de har hørt før. Og så begynder jeg også at fortælle om principperne. Og nu er jeg kommet så langt, at jeg har fundet ud af, at det behøver jeg ikke at gøre. Og nu griner jeg mig selv, fordi jeg gjorde virkelig bare det bedste, jeg kunne på det tidspunkt. Og jeg tænkte, det var vigtigt, at man forstod, hvad er thought, hvad er mind, hvad er consciousness osv. Men det forvirrede faktisk tit.
Og jeg kan huske en gang, hvor jeg sidder og fortæller om det, og så er der en, der siger, når du mener det her, og så er der en anden, der siger, nej, det er ikke det, hun mener. Og så var vi der igen, ikke også, hvor man kan høre, nogen kan høre 3P, og nogen kan overhovedet ikke, og vi kan ikke diskutere os frem til det, fordi det ligger lige for, det er simpelthen så simpelt. For nogen blev 10 gange for meget, fordi hvis ikke de sådan var klar til at høre det, så var det sådan, hvad er den gamle dame ævle om? Og nogle gange så opstod der snakke i gruppen. Så kunne der gå fra en uge til næste, så kunne der komme en og sige, hej mand, jeg har fået sådan, er det indsigter, du kalder det, Kirsten? Ja, siger jeg. Lad os høre. Jamen, det er ligesom om mine tanker, det er sådan nogle grønne æren, de piler bare frem og tilbage over vejen. Og så kunne vi grine af det. Og nogle gange kunne vi dele de der metaforer, så de gav mening for andre. Og andre gange, så sad folk og tænkte, okay, fedt nok, hvis det virker for dig, men jeg forstår ikke, hvad du siger. Og sådan er det også med metaforer og indsigter, så vidt jeg har oplevet i 3P. Og igen, så kan vi bruge det til, at jamen, der er ikke nogen regler. Så længe vi formidler det, vi selv har oplevet, så kan det se ud på 100 forskellige måder. Og det er egentlig endnu et argument eller forhåbentlig inspiration til, at man bare skal kaste sig ud i det. Robådene døde lidt sådan ud over i min egen afdeling, men kvalitetschefen, som havde været med på det her møde, havde jo så været på charmeoffensiv i de andre afdelinger og sagt, der er en Kirsten over i bygning 1, som kan noget med trivsel, så hvis I synes, I har brug for det her i den her afdeling, så kan I kontakte hende. Og lige så langsomt så piblede der sådan henvendelser ind. Noget af det døde, noget af det kunne så ikke implementeres. I ved selv, hvis I går på arbejde, hvor mange ting der er i en arbejdsdag, der skal fungere. Og I ved også, hvor svært det nogle gange er sådan at tænke nyt. Så man gør jo meget det, man plejer, kvæl sin tænkning. Og der var så en anden afdeling, som sagde, jeg vil gerne have et møde med dig. Og hende mødte sig med. Og jeg kunne bare se og høre med det samme, at hun kunne høre noget her. Energien blev helt anderledes i vores samtale, og det jeg mest lagde mærke til var, at jeg skulle ikke overbevise om noget. Hun kunne simpelthen bare ligesom høre et andet sted fra. Så vi aftaler, at jeg skal lave en robåd over hos hendes elever. Hun er leder for 3 andre afdelinger, end jeg sidder i. Og så siger hun den første gang, jeg går derind, må jeg ikke komme med lige og se, hvad du gør? Jo, det må hun gerne. Og der var jeg faktisk stadigvæk der, hvor jeg var i gang med at fortælle, hvad principperne er. Og nu sagde jeg før, lad være med det. Men der sker det i løbet af, da der er gået, jeg har 60 minutter, da der er gået 3 kvarter, så er der en elev, der bare sukker helt vildt dybt og læner sig tilbage i stolen. Og så siger jeg, wow, hvad må der lige sket over i dig? Og så siger hun, jamen jeg har bare helt ro. Ej, er det ikke lækkert til? Jo, det er det. Men ved du hvad, siger hun? Jeg har ADHD, og jeg har aldrig nogensinde været sådan i ro før. Og så tænkte jeg bare, For det første, så er det fantastisk, når man ser den her forandring til det bedre hos folk. Og for det andet, så var det magiske jo, at lederen for de her uddannelser sad der. Og da hun havde set den forandring, så sagde hun, det her skal vi. Og så snakker vi om bagefter, at 3P er ikke en knap at trykke på, og så virker det for alle. Og der er det jo igen, nu tager jeg lige en Sydney Banks bog frem her, den hedder The Quest of the Pearl, hvis jeg lige husker rigtigt. Han siger noget med, at vi ved ikke, hvornår folk de kan høre. Og nu er det ikke sikkert, at det er. Nej, det var faktisk ikke den. Måske ligegyldigt. Men han siger faktisk det her med, at altså, folk kan først høre, når de er klar. Det er ikke noget, vi kan forcere. Og det betyder også, at hvis jeg kommer ind og tænker, nu skal jeg fikse nogen, bum, så er jeg tabt. Eller hvis jeg kommer ind og tænker, i dag må han da forstå det, bum, så er jeg tabt igen. Fordi jeg aner intet om, hvornår andre er klar til at tage imod. Og det betyder så også, at i gamle dage, når jeg skulle formidle noget, så var det jo ligesom om, at hvis ikke jeg leverede rigtigt, så var det min skyld. Men punkt 1 her er der ikke tale om skyld. Og punkt 2, altså folk betaler ikke mig for at fikse dem, eller for at de skal få indsigter. De betaler mig for min tid, og nu siger jeg betaler ikke også, fordi nu går jeg på arbejde, det er en del af mit arbejde. Men hvis nu nogen af jer sidder derude og tænker, ej, skal jeg være selvstændig og formidle 3P, så kan man nemt falde i den fælde, det er i hvert fald min oplevelse, hvor man tænker, hvis jeg skal have klientsamtaler, så skal min klient have en indsigt. Men vi aner det ikke. Vi aner ikke, hvordan deres vej er, eller vores egen, for den sags skyld.
Og nogle gange så er det en samtale, pling, så popper de. Og nogle gange kan det tage årevis, og så kommer de måske ikke til de der, det vi går og drømmer om, de store indsigter. Og når det er så sagt, vi ved aldrig, hvilken impact vi har på andre. Så det med hver gang at møde op med tavlen visket ren, og også vide, at jeg kan starte forfra hver gang, jeg møder op i robåden, eller mødes med en elev, eller en klient, eller hvad man nu sidder med. Det er virkelig magisk i 3P, for det fratager mig ekspertrollen, og det minder også mig om, at det kan godt være, at jeg har haft mine indsigter, og det kan godt være, at jeg har nørdet i 3P, men jeg er lavet af fuldstændig det samme, som dem, jeg sidder overfor. Der er ikke forskel på os. Hvis vi ser forskelligt ud, at min arm ser ud på den her måde, og hans ser måske ud på en anden måde, men vi er lavet af det samme. Og det fratager mig for en masse, nu kalder jeg det ansvar. Og ansvar skal forstås på den måde, at jeg er for måske 12 år siden uddannet coach. Og det var en uddannelse, jeg havde drømt om at få i rigtig lang tid, fordi jeg i al den tid, jeg har været gymnasielærer, og det har jeg været 15 år sammenlagt med 10 år indimellem, hvor jeg har lavet alt muligt andet. Men som coach tænkte jeg, nu kan jeg hjælpe mine elever. Og det viste sig, at det kunne jeg en gang imellem, og så kunne jeg en gang imellem ikke. Og jeg oplevede også, når jeg kigger på det sådan retrospektivt, at jeg nemt kunne komme til at sætte agendaen eller målet for eleven. Og det betød så, at eleven gik ud og forsøgte at gøre det, jeg havde sagt, og så kom det jo ikke fra eleven selv, og så smuldrede det og faldt væk. Men her med 3P, nogle gange, og undskyld mit franske, så sidder jeg og joker med eleverne om, at vi ved ikke en skid. Vi ved ikke en skid, siger jeg. Og så griner vi lidt af det, fordi det gør vi simpelthen ikke. Og det der er frihed i, for det betyder også, at jeg starter måske her, men målet er ikke her, som det var, når jeg coachede. Og her, der skulle jeg pine død hen. Men her, der kan det jo gå i alle retninger. Og det er ikke mig, der ved det. Det ved den, jeg sidder overfor, eller dem, jeg sidder i robåden med. De ved jo, hvad der er deres vej her i livet, og de kan høre deres sundhed og livskraft. Og så slipper jeg heldigvis for at skulle det. Over på de andre afdelinger der, hvor uddannelseslederen havde været med, kører vi så robåd nu, når deres elever har været der et halvt års tid, så er jeg på to af uddannelseslederens afdelinger og holder robåd. Og nu har vi fundet en form, der hedder tre gange per hold. Og den første gang, der starter med at sige, hvorfor det hedder robåd. Jeg siger det her med, at det er meningen, vi skal ro. Og jeg vil sige noget helt andet, end de sandsynligvis har hørt før. Og jeg forklarer også den her metafor med, at rigtig mange af os oplever, at vi skal ase og mase i livet og skubbe på, og vi skal sætte mål, og vi skal alt det her too high, og vide alt muligt om, hvor vi vil hen. Men at her har I lige en time, siger jeg, hvor I kan trække årene op, og så kan I bare læne jer tilbage. Og nu har jeg kørt, det ved jeg ikke, 6-8 hold efterhånden på den måde med 3 timer. Og den første time går altid med, at de skal lige se mig ind. De helt unge har svært ved at høre, hvad jeg siger. Det er min erfaring indtil nu. Blandt andet, fordi de kommer fra en grundskole, hvor de er vant til, at der er rigtig mange voksne, der gerne fortæller dem, hvad de skal gøre. Og der bliver jeg på deres ungdomsuddannelse egentlig bare en ny gammel dame i rækken, der fortæller om, hvad de skal gøre. Det er i hvert fald det, de hører. Så vi har egentlig valgt at skubbe det lidt, sådan at jeg kommer lidt senere ind på deres uddannelse. Og når de set mig andet den første gang, så anden gang, så hører de noget andet. Mens jeg gik på uddannelsen hos med Louise og Jacob, så spurgte jeg om, hvad det der med at tale, den der skal lytte, tale hans eller hendes sprog. Hvad tænker vi om det, siger jeg. Og der mente jeg på den måde, at hvis nu jeg skal ud og snakke med akademikere, så taler jeg måske et bestemt sprog. Hvis jeg taler med unge, så taler jeg måske ikke med så mange fagbegreber. Hvis jeg taler med nogle veninder, så bruger jeg et helt andet sprog. Eller tredje sprog er det jo så. Og Jacob sagde, at det er egentlig ikke nødvendigt. Og jeg forstod godt, hvad han sagde. Og så er jeg alligevel gået ud og fundet min form i det. Fordi når jeg sidder med elever, der skal ud i en praktikplads, så forsøger jeg at leve mig ind i, hvordan det er ude på deres arbejdsplads. Nu har jeg også en fortid på et par år som,
job- og karrierekonsulent, så jeg ved også noget om det der med at skulle være på en arbejdsplads ud over for min egen erfaring. Men så forsøger jeg at tale om, hvad kan der ske ude på en arbejdsplads? Hvad sker der en dag, hvor chefen kommer ind og skælder ud? Hvem handler det så om, chefen eller dig? Så jeg forsøger faktisk efterhånden at tale ind i den virkelighed, som jeg hører dem, der sidder over for mig, går i til daglig. Jeg har nogle elever, som er naturvidenskabsfolk, og der siger jeg nogle gange, fordi nu sidder jeg også med en-til-en samtaler, så siger jeg nogle gange, nu ved jeg jo, at du ved en hel masse om fysik og så videre, så du ved også, at alting er forbundet, og at hvis vi nu satte os selv under en kæmpe mikroskop eller en lup, så ville vi faktisk kunne se, at vi bestod af atomer og molekyler. Og jeg havde for eksempel en den anden dag, som sagde, at han oplevede, at han var ensom. Og så siger jeg, at det er intellektet. Vi har snakket sammen nogle gange før, så han forstod godt, hvad jeg mente med, at det var intellektet. Og så siger jeg, du ved godt som naturvidenskabsmand, at alt er molekyler. Og hvis jeg gør sådan her og skubber over mod dig, så uden at røre dig, så påvirker det faktisk alligevel. Så vi er alle sammen forbundne. Nå ja, sagde han. Og så griner vi lidt af det, fordi det er jo igen noget, man ikke kan se, men det er faktisk faktuelt. Så jeg er begyndt også at tale ind i det sprog, som den, jeg sidder overfor, kommer med til mig. Og det kræver jo, at jeg lytter. Og der har jeg selv et kæmpe udviklingspotentiale endnu. Som I nok kan høre, så er jeg rigtig god til at snakke. Men det der med at lytte, når man sidder over for nogen, man skal formidle 3P til, det kan man aldrig blive færdig med. Jeg kan gribe mig selv i, at jeg bliver så ivrig, eller jeg bliver så begejstret, at jeg kommer til at afbryde. Og i starten, når jeg holdt pauser, så kunne jeg sige for eksempel, nu er jeg lige stille, fordi jeg skal lige, nu er jeg lige stille, fordi jeg skal lige mærke det her, eller hvordan jeg nu fik det formuleret. Og i starten synes jeg, det var frygtelig akavet, at der var stille. Og nogle gange har jeg også de unge mennesker, de kan ikke rigtig, den voksne er stille, er der noget galt? Så er de lidt svært ved at være i den uro. Men jo flere gange de oplever det, jo mere slapper de også af i det. Og der er det igen det der med, vi kan godt prøve at formidle 3P med ord, men det er i princippet form. Når vi selv er 3P, så kommer der noget helt andet ud af det. Og det kan man så lykkes med nogle gange, og så nogle gange kan man ikke, fordi jeg som formidler er jo også bare et menneske, der nogle gange bliver fanget i min tænkning. Ja. Så vil jeg sådan lige flyve lidt mere op i sådan mere overordnet, fordi nu har jeg jo så ro både et par steder. Jeg har i øvrigt også forsøgt at formidle det for kolleger, og det har jeg haft blandede erfaringer med. To gange har jeg holdt sådan en lille oplæg af halvanden times varighed for folk, der selv havde meldt sig på. Og hvor meget kan man nå på halvanden time? Nogen kunne høre det, nogen kunne ikke. Og det er jo ligesom i alle andre sammenhænge, i princippet ligesom hvis man skal lære ligninger. Nogen fanger den hurtigt, og nogen tager det lidt længere tid for. Men noget af det, jeg gør, uanset om jeg sidder med robåd, eller jeg har siddet med kolleger, eller jeg sidder en til en, det er at dele af mit eget crap. Og så er der måske nogen, der sidder og tænker, det må man ikke, det er forbudt. Og hvis vi snakker terapi, og 3P er jo ikke terapi, 3P er samtale og det vi er. Men i den gamle forståelse, så skulle jeg jo så være eksperten, og jeg skulle forholde mig objektivt, og så skulle jeg lytte og få noget frem over den anden. Men i 3P er det jo sådan, at når jeg deler noget, så viser jeg faktisk den anden, at jeg er lavet af fuldstændig samme, som hun er eller han er. Og jeg synes, det er magisk, og det får vi utrolig mange grin ud af. Jeg har lige lavet sådan en lille model her. Det er egentlig noget, jeg også har brugt som gymnasielærer. Men det siger det her med, at jeg tænker, når jeg formidler, så er der tre lag. Det professionelle lag, jeg går på arbejde, og det er jo i princippet mit arbejde. Og så er der det personlige lag, og så er det det private lag. Og hvis nu man var autoriseret psykolog for eksempel, og kørte efter den gamle forståelse, så vil man aldrig nogensinde dele ud af det private og det personlige, men forholde sig strictly professionelt. Og man kan så sige, at det er måske noget, jeg sådan har trænet også i det at være gymnasielærer. Og jeg kan så øvrigt sige, at jeg i min fritid i 10 år har været latterinstruktør, og der har jeg også været omkring de her cirkler. Men når jeg formidler fra 3P, så
er jeg tit inde omkring det personlige, og en enkelt gang er jeg inde på det private, men så anonymiserer jeg tingene. For eksempel, altså jeg er simpelthen ikke bange for at smide mig selv under bussen. Og nogle gange, hvis jeg tænker, at her sidder mange, og de kan høre det forskelligt, og nogen vil måske opleve, at det vil vi ikke vide om dig, Kirsten, så laver jeg sådan en disclaimer på forhånd, så siger jeg, nu er der måske nogen, der synes, det her bliver lige lidt for personligt. Men jeg fortæller det faktisk for at vise, at jeg er designet fuldstændig på samme måde. Og så kan jeg for eksempel fortælle om den gang, at jeg kom i sådan et skænderi med min mand, at jeg, og jeg havde sådan en køkken med flisegulv, at jeg havde sådan en halvanden liter juice i hånden, og så blev jeg blev sådan fanget i min gale og vrede og tvære tænkning, at jeg fyrede den her halvanden liter juice ned i klinkegulvet. Og som jeg siger til dem, der lytter, det er 2-4 sekunder, og det er 2,5 timer at vaske ned af væggene. Og så sidder vi og griner lidt af det. Og så siger jeg, kan, ud fra det, jeg har sagt, kan I så se, hvad der skete? Og så er der nogen, der siger, ja, du fik lige rystet snekuglen, eller ja, du blev lige fanget i din tænkning. Og så siger jeg, ja, og det gik jo også over, for ellers ville jeg jo stadigvæk være vred, og ser vred ud lige nu. Nej, det gør du ikke, og så videre. Så jeg deler ud af mine egne ting også, og det har jeg rigtig god erfaring med. Og jeg har ikke haft den oplevelse endnu, at folk siger, ah, det vil vi ikke vide om dig, Kirsten. Og selvfølgelig vurderer jeg jo selv, hvad jeg har lyst til at dele, og hvad jeg ikke har. Og lige nu aktuelt har jeg en elev, som jeg har haft samtaler med et års tid efterhånden, sådan on off, og hun får lidt mere af mig, end andre gør, fordi det giver mening i den sammenhæng, og det begynder jeg at kunne høre nu. Normalt, hvis for eksempel et ung menneske sidder i terapi, og 3P er ikke terapi, så det her er noget andet. Men så kan de godt få en fornemmelse af, at for eksempel psykologen er eksperten, og det er psykologen jo også. Psykologen har sat sig ind i noget teori, og har noget erfaring med at arbejde med folk, der kommer hos en psykolog. Men her, når jeg deler ud af mine egne historier, så viser jeg, at jeg er ikke anderledes. Og jeg viser også det, jeg formidler, en action. Altså i stedet for, at det nærmest kan lyde som form, så bliver jeg ikke ekspert længere. Jeg kommer sådan, sådan oplever det selv, jeg kommer sådan i, ikke i vatter, men på samme niveau med den, jeg sidder og taler til. Og så bliver det faktisk nemmere for den, jeg sidder og taler med, også at dele af de episoder, der lige opleves som, at de er gået skævt. Så det er for mig utrolig befriende at kunne sidde og tale menneske til menneske. I dag er det sådan, som sagt, at jeg har en enkelt robåd over på min egen afdeling en gang imellem, og jeg har over på nogle andre afdelinger. Og så har jeg en del en-til-en samtaler, måske lige nu er det 4-6 stykker om ugen, fordi vi først her fra august i det nye skoleår er begyndt at prøve at putte mig ind. Jeg er ikke en del af studievejledningen, og der har jeg jo skulle finde min vej også i det her med, at jeg arbejder i en stor organisation, og der er mange medarbejdere ansat i forskellige funktioner, primært jo inden for, nu er det jo undervisning med de her ungdomsuddannelser, men jeg har nogle kolleger i studievejledning, og i starten skulle vi lige finde ud af, hvad er min rolle så i forhold til dem? For i studievejledningen tager man sig af fravær og SU og sådan nogle ting, men jo også nogle gange, hvis de unge mennesker har mistet en forældre, eller forældrene er syge, eller der er skilsmisse, eller ting og sager. Og der lapper jeg jo sådan lidt ind over. Så her fra august er det egentlig nyt, at man kan tage hen til Kirsten på det, vi så kalder stoppestedet, eller skrive til mig og få booket en time. Og så starter jeg altid med at sige, at rammerne hos mig er, at jeg skriver ikke noget ned. Jeg tager kun det videre, som måtte være, hvis eleven ønsker, at der er nogen, der skal vide det, for eksempel klassens lærer. Og så skal jeg selvfølgelig sige, at jeg stadigvæk har indberetningspligt, skærpet indberetningspligt eller underretningspligt, hvis elever sidder med for eksempel vold i hjemmet, og de er under 18 år, så har jeg stadigvæk pligt til at indberette det. Men ellers så koster det gratis at komme på besøg i stoppestedet hos mig. Og jeg plejer at starte med at sige, at det jeg vil snakke om, er nok lidt anderledes end det, du hører. Men vi kan jo prøve at se, om du kan bruge det til noget. Hvis du kan, værsgo, så er det dit. Og hvis ikke du kan, så
så har du bare lige haft en fritime heroppe hos mig. Så jeg forsøger meget sådan at lægge det over til eleven netop og mærke efter, at du er det her. Og nogle gange så kommer de ikke tilbage. Nogle gange laver en aftale med dem, at om 14 dage skriver lige, hey, hvordan går det? Og nogen skal jeg sige, så kan du overveje, om du vil komme i. Og så afbryder de og siger, det vil jeg gerne. Så det igen er en for mig et bevis på, at vi kan ikke formidle 3P efter en skabelon, og det var det, jeg forsøgte at læse op her fra Modello, at vi kan ikke overføre, nu gør vi sådan her, og så gør vi det i alle sammenhænge. Lige så snart vi gør det, så er vi blevet fanget af vores intellekt. Mine kolleger, de begynder at se, at der sker noget, fordi de begynder at komme snigende nu og sige, ej, jeg har ham her i 3.G, kunne du ikke måske prøve at snakke med ham, eller ej, jeg har hende her førsteårseleven, hun er simpelthen bange for, at hun ikke kan klare det her, kunne du måske snakke med hende? Så jeg oplever egentlig også, at jeg bliver en buffer nu, fordi når man står som for eksempel gymnasielærer, nu det er jo det, jeg har erfaring med, så er der utrolig meget, man skal nå i løbet af sådan en undervisningstime. Og hvis man så har en elev, som man kan se, ikke trives, altså hvad er det så, jeg skal gøre, for jeg er ansat til at undervise, og hvordan får jeg lige hende der eller ham der på sporet? Og der kan jeg se, at det støtter simpelthen også mine kolleger, at de ved, at vi kan i hvert fald gå hen og spørge Kirsten, om hun måske kunne tage over her. Og så er det bare igen, jeg kan gøre en indsats, men jeg kan ikke hjælpe alle, og jeg ved ikke hvornår, og det er ikke sådan, jeg siger, fordi jeg ikke har tid, at jeg kan hjælpe alle. Men det er igen det her med, jeg aner ikke, hvornår folk hører noget. Den anden dag havde jeg en elev inde, hun bliver student om et halvt år, og havde utrolig mange, hvad skal man sige, uhjælpsomme tanker om, hvor meget hun skulle præstere. Og først så forsøgte jeg sådan skille tingene ad, hvor kom det fra, var der nogle elever bliver jo pacet hjemmefra, og så kan det jo godt føles som om, at det kommer som et tryk udefra. Men langt de fleste opdager, når jeg spørger til det, at det er noget, der opstår inde i hovedet på dem. Og så er der nogle, jeg oplever tre metaforer, der altid virker, og det er den med rystekuglen og den opmærksomme seer kan se, at jeg har et par stykker stående op i reolen, og det har jeg også inde på mit arbejde. Og så er der den med tanketoget, hvor jeg sådan kan spørge, hvor er du lige nu? Er du her sammen med mig, eller er du kørt afsted ud i en fremtid, som i øvrigt ikke eksisterer? Og så er der den her humørelevator, som I sikkert også kender, altså vores state of mind. Når jeg har det sådan her lige nu, hvor er det så, jeg ser verden fra? Er det nede i kælderen, eller er det oppe, hvor vi har et overskud? Og den elev, jeg så snakker med den anden dag, var meget sådan reflekterende, og hun sagde, at det troede hun godt, hun kunne bruge til noget, og så havde vi egentlig aftalt, at jeg lige skulle skrive en uge efter, for lige at høre, hvordan. Og så skriver hun tilbage, og jeg havde egentlig tænkt, at hun sådan havde taget det ind intellektuelt. Det var sådan lige min observation af hende. Og så siger hun, ja, det er sjovt, du skriver, for jeg tror simpelthen, jeg fik en åbenbaring i går. Og så vidste jeg jo egentlig godt, hvad der var sket, og så skrev hun en time senere, det var utroligt, og så brugte hun ordet hjælpsomt med snakken med dig. Og for mig var det bare et super eksempel på, vi aner ikke, hvornår folk hører det, og hvad de hører. Hende her hørte det efter 3 kvarter, og hun hørte det så meget, at hun simpelthen brugte de ord, vi bruger i 3P. Og andre kan jeg have arbejdet med, og kan mærke med det samme. Han kan ikke høre, hvad jeg siger, og så er det jo netop, at jeg skal være, hvad skal man sige, 3P voksen nok til at lægge mærke til, at så skal jeg ikke masse på. Men så kan jeg jo sige, nu ved du, hvor jeg bor, og du kan skrive til mig, eller du kan få din lærer til at tage fat i mig, hvis vi skal gøre forsøget igen. Så jeg skal hele tiden læne mig tilbage og have tillid til, at livet har os alle sammen, og folk de popper, når de er klar. Så det er ikke mit ansvar, og det er jo sådan set rart nok. Så kan jeg vide, nu jeg havde lige lavet nogle små notater her, fordi der var en masse ting, jeg gerne ville omkring. Skal jeg lige se her. Udover de her en-til-en samtaler, så er der også en enkelt kollega, der har hævet mig ind til en pigegruppe. Nu er jeg jo selv pige, så jeg kan godt kaste mit køn under bussen, men nogle gange med de her unge kvindelige teenager, så kan der opstå det, jeg vil kalde fnider. Altså lige pludselig er der klik, og lige pludselig kan man ikke lide hinanden, lige pludselig alle mulige ting. Og det er ligesom,
en naturlig del at være teenager i den, det samfund, vi nu bevæger os i. Og min kollega har så opdaget, at det fungerer simpelthen ikke i den her pigegruppe, og min kollega er meget, meget, meget sådan fanget i sin tænkning om, at hun kan se, at de mistrives, og hun ved simpelthen ikke, hvad hun skal gøre ved det. Så hun siger, kunne du prøve at snakke med pigegruppen i den her klasse? Så jeg siger, det vil jeg gerne. Og så vil hun egentlig til at fortælle mig en masse om det. Så siger jeg, jeg behøver egentlig ikke at vide, hvad det er, det handler om. Måske er det faktisk bedst, at jeg ikke gør det. Fordi så har vi jo ligesom ikke framet nogen på forhånd. Så hun kidnapper de her piger en dag, og vi sætter os ind i en klasse. Og så siger jeg, at jeres lærer har sagt, at det er ligesom om, at der er noget, der ikke fungerer, og de ikke har det så godt. Så vi har egentlig tænkt, at vi skulle prøve at snakke her en time. Og lige der sad jeg faktisk og tænkte, og nu siger jeg undskyld mit fransk igen. Fuck, jeg ved ingenting. Hvad skal jeg gøre? Og allerede der gik det jo så op for mig, at jeg var slået over det der mode med at gøre igen. Og så fik jeg trådt et skridt tilbage, og så snakkede jeg, og jeg startede med at sige noget med, at jeg ved jo ingenting om jer. Jeg har ikke haft jer som elever, ikke engang på mit valghold. Og jeg ved faktisk ikke, hvad det er. Jeg ved bare, at jeres lærer ser, at I ikke har det så godt. Og så kom tingene til mig derfra. Og jeg kunne se, at nogen lyttede, og jeg kunne også nogen sad og se, at nogen sad, og det så ud, som om de tænkte, at det er fint nok, at hun snakker, damen, men det her handler i hvert fald ikke om mig. Og for bare et halvt år siden, så ville det have fremkaldt en masse uro i mig, fordi jeg ville have tænkt, åh nej, nu gør jeg det ikke rigtigt. Men her kunne jeg ligesom være med min egen uro, og jeg tænker, at det er også en stor del af det, jeg kunne formidle 3P, at man ikke bliver fanget i sin egen tænkning, når man sidder og skal formidle det. For lige så snart jeg bliver fanget i min egen tænkning, så er jeg ikke til stede længere. På min egen uddannelse havde med Louise sådan en måde at forklare det på, at når vi er fuldt nærværende, så ser vi den anden. Men når vi ikke er fuldt til stede, så er det ligesom om, nu skal min hånd her illustrere mine tanker, så ser jeg mine tanker om den anden. Så det der med lige at kunne flytte min tænkning, og så være med dem, jeg sidder overfor, det er der, jeg kan formidle fra et rent uncontaminated sted, tror jeg, Sydney Banks siger. Da timen er gået i den her pigegruppe, så går de, og der lige til allersidst, her der vælger jeg så lige at sige, nu ved jeg ikke, om det på nogen måde har givet mening, det jeg har sagt, og det er ikke fordi, jeg skal overhøre jer og høre, hvad har I hørt noget, eller I skal præstere noget. Men nu er jeg spørger bare lige sådan fra et nysgerrigt sted, er der nogen, der har hørt noget? Og så sidder der en elev og siger, ja, siger hun, rækker hånden op. Jeg tænker, vi kunne jo også bare starte forfra i pigegruppen. Og jeg havde det bare sådan, wow! Og det viser sig bagefter, at den elev, der siger det, er faktisk den, der bliver mobbet allerhårdest, og det var faktisk på kanten til det, vi vil kalde mobning. Efterfølgende er der to af eleverne, der melder sig ud og melder sig ind på en anden uddannelsesinstitution. Og set fra et forretningsmæssigt perspektiv, så var det selvfølgelig ikke godt. Men set fra et samfundsmæssigt og et individuelt og et menneskeligt og et medmenneskeligt syn, så var det helt perfekt. For de havde jo hørt deres sundhed. De havde hørt, det her, det er faktisk ikke her, vi skal være. Og måske havde de hørt, eller måske, jeg ved jo ikke, hvad de har hørt, men jeg gætter på, at de faktisk har hørt deres egen sundhed, og at deres adfærd i klassen måske netop var fordi, at de overhørte deres egen sundhed. Og når vi overhører vores egen sundhed, så kommer det jo til udtryk i, I kender det sikkert selv, jeg gør i hvert fald i mærkværdig adfærd. Så der kunne jeg også bruges. Aktuelt går vi og lurer lidt på, om jeg skal sættes ind i en anden G-klasse, som har meget svært ved at se det gode i hinanden. Og det skal jeg snakke med min leder om her i den kommende uge, og så ser vi, om jeg skal eller ikke. Men jeg nævner det bare for at pege på, at igen, formidling af 3P har ikke nogen form, så det handler egentlig bare om at gøre det. I min almindelige, jeg lige vil sige kedelige undervisning, når jeg underviser i dansk eller psykologi, så kan jeg simpelthen ikke lade være med at snakke 3P. 3P er jo ikke en del af pensum, og jeg er en del af systemet, af formernes verden, så jeg taler ind i bekendtgørelser, et undervisningsministerium og eksamenskrav osv. Så jeg kan naturligvis ikke lave et forløb, der hedder 3P. Men for eksempel havde den anden dag en elev
som lige rakte hånden op, og så tog hun hånden ned igen. Og så spørger en anden, og da de så sidder med noget gruppearbejde senere, så går jeg hen til en og siger, ej, jeg så lige, du markerede, og jeg så også noget andet. Må du ville høre, hvad det var? Jamen, det ville hun godt. Jeg så, at du blev helt rød i hovedet, så jeg har bare sådan på fornemmelsen, at du lige blev fanget i din tænkning om, at det måske var forkert. Så sagde hun, det var godt set, sagde hun. Og så grinede jeg det, og snakkede ud fra det. Og så bruger jeg 3P på den måde, og jeg forsøger så vidt muligt, altså for et år siden, der vil jeg bare bla bla bla, men jeg forsøger at bede om lov nu. Fordi hvis folk ikke vil have, at jeg fortæller, hvad jeg har tænkt, så skal de jo altså heller ikke have det proppet ned i halsen. Så, ja. Jeg tror lige, inden vi måske skal åbne op for nogle spørgsmål, så vil jeg lige sige, altså, så kan man jo godt, når man formidler, så kan man jo godt få den der fornemmelse af, at shit, man, det lykkedes ikke i dag. Og så vil jeg lige prøve at sige lidt i det, fordi hvis nu der alligevel sidder nogen herude på den anden side af skærmen, og tænker, jeg kunne godt tænke mig at prøve, men jeg ved ikke, om jeg tør, for hvad nu, hvis jeg mislykkes. Så er mislykkes jo egentlig også en tanke. Fordi igen, vi aner ikke, hvordan det, vi siger, hvordan det lander over i den anden. Så om tingene lykkes eller mislykkes, er faktisk også en tankemæssig konstruktion, i min erfaring i hvert fald. For jeg ved ikke, hvornår den anden lytter. Og jeg ved ikke, hvornår, altså hvor den anden er i sit state of mind, når jeg taler. Og jeg har for eksempel prøvet, og det prøver man også som almindelig underviser, for eksempel dansk eller psykologi, at gå ind i en klasse og køre et program af, og så fungerer det bare skide godt. Og så går man ind i parallelklassen og prøver at gøre det samme, og så fungerer det overhovedet ikke. Og der er så mange ting, der er på spil, når vi sådan kommunikerer. Og noget er også mit eget state of mind. Så en gang imellem, for eksempel, hvis jeg er gået fra en god robåd og tænkt, ej, hvad var det, jeg fik sagt i dag? Det fungerede da overhovedet ikke. Så i stedet for at begynde at slå mig selv oven i hovedet og tænke, ej, du er ikke god nok, Kirsten, eller du er nødt til at uddanne dig noget mere, eller hvad det nu måtte være, så kan jeg lige prøve der at tjekke mit eget state of mind, hvor er det lige nu. Og jeg bliver jo også mega træt en gang imellem, eller har nogle dage, hvor de der metaforer ligesom ikke kan komme ud af min mund, eller jeg ikke kan huske, hvad det var, jeg lige havde tænkt, jeg skulle sige. Og så kan jeg altid se, at jeg gør jo også det bedste, jeg kan i enhver situation, given my thinking. Altså, har jeg en dag, hvor min snekugle er rystet, så er det nogle gange jo svært at formidle det fra et roligt sted, og så er det bare sådan, det er. Ingen syge, ingen døde. Altså, der sker ikke noget ved det. Og så er der dage, hvor jeg kan tænke, wow, det her klikket bare, hvor var det mega godt. Og det er min oplevelse, og derfor kan der jo stadigvæk sidde nogen og tænke, nå, jeg forstod ikke, hvad hun sagde, og så er det sådan, det er. Så det her med, at det hele tiden er i bevægelse, synes jeg er helt vildt befriende. Og en ting, jeg så selv skal øve mig i noget mere, det er en gang imellem bare at sige, det ved jeg ikke. For jeg har jo ikke alle svarene. Og selvom jeg har et svar, der passer ind i min oplevelse af verden, så er det jo ikke ens betydende med, at det så passer over i den anden. Så selvom man nogle gange kan måske blive fanget i den med, at nu ved jeg noget om 3P, det er mig, der er eksperten, så er vi ikke mere eksperter end dem, vi sidder overfor. Så her må man også sige, jeg ved det ikke. Så er jeg så begyndt nogle gange at sige, men vi kunne være nysgerrige på, eller vi kunne prøve at gå og rumle lidt med det, så kan vi se, hvordan det ser ud næste gang. Og nogle gange er tingene, det vi kalder et problem, er jo så faldet væk. Og problemer, der er faldet væk, dem kan vi ikke huske, vi har haft. Så det er så magisk i formidling af 3P, at ting simpelthen forsvinder. Jeg havde en elev, jeg blev kaldt ud til over på en anden afdeling en dag, og vi kommer i et forløb, og jeg har egentlig booket 3 gange med hende. Og tredje gang, er så kommer der over, og hun ikke er der. Så går jeg lige rundt og finder hende, og så siger jeg, hey, hvad tænker du? Havde vi en samtale i dag? Så siger hun, Gud, jeg har fuldstændig glemt, du skulle komme. Og så begyndte hun at ville undskylde, og læreren ville undskylde, så siger jeg, at der er ingenting at undskylde. Når hun ligesom har glemt, at jeg skulle komme, så er det jo bare, fordi tingene spiller. Og igen, i gamle dage, så ville jeg tænke, ej, nu har vi spildt en time, men det havde vi jo ikke. Vi var nået lige præcis derhen, hvor vi skulle. Så ikke at have en agenda, ikke at stå i vejen for sig selv, og så det at kunne være i sin egen uro, har jeg god erfaring med, at det giver en fin formidling af 3P.
Og nu har jeg snakket utrolig meget om Miriam. Hvad tænker du? Er der nogle spørgsmål, eller hvad gør vi? Tusind tak, Kirsten, vil jeg gerne lige have lov at sige. Selv tak. Dejligt at lytte til. Altså, så vidt jeg kan se, er der ikke kommet nogen spørgsmål i chatten. Men jeg tænker, at folk de skal have lov at stille spørgsmål, enten i chatten, hvor jeg læser dem op, eller ved at række en elektronisk hånd i vejret. Og så det kan godt være, at vi bare kan unmute og snakke. Det kan vi lige se, om det så lige pludselig bliver i munden på hinanden. Ja. Jeg kan ikke se alle, så hvis jeg ikke siger noget, så unmuter I bare og siger, hvad I har på hjerte. Må jeg sige noget? Det kan du tro. Altså, jeg kan ikke finde ud af at række den der hånd op. Hej, Maja. Det der teknik. Hej. Ja, hej, Kirsten. Jeg vil bare lige sige tak til dig, fordi at hvis jeg lige må dele, hvad du har gjort for mig også. Du var jo under uddannelse, og jeg har jo lidt samme rejse som dig. Og du inspirerede mig virkelig til at ikke presse på, men stadigvæk spørge min ledelse, for jeg arbejder på en FGU, altså en forberedende grunduddannelse. De er ikke helt sådan, de har mange tanker. Mange af dem. Og mange har en diagnose. Ja. Og nu er det faktisk lykkedes mig at også få lov at køre nogle hold. De er dækket lidt ind under noget andet. Jeg har ikke kunne køre så cool direkte med 3P som dig, men jeg har dækket ind under noget andet, men jeg bruger det i hver eneste time. Og det, der er nogen, jeg har en med spiseforstyrrelse, hun er bare begyndt at forstå det her. Så det er genialt. Så vil jeg bare egentlig også lige have lov at sige tak, fordi at det er ret parallelt, det der sker, for jeg taler også fra det sted, du taler om. Og jeg er også blevet inviteret ind. En kollega har spurgt, kan du ikke lige, der er noget helt galt i vores dynamik, vil du ikke komme ind og hjælpe? Så det er virkelig helt fantastisk for mig at høre det, og jeg bliver bare så glad, fordi du satte skub i det for mig. Så det vil jeg egentlig bare lige sige tak for. Selv tak, Maja. Det er fantastisk, du deler. Ja. Og hvor er det bare... Altså, det er jo det, man bliver så glad, når man hører, det spreder sig også, fordi vi ved, at det her er the shit, ikke også? Og at vi ikke behøver at gå ud og overbevise, men at vi sådan med eksemplets kraft kan pege på, at det virker også i dig, selvom du troede, du var gået i stykker, så er du lavet ligesom os. Det er fantastisk. Fedt at høre. Tak. Ja, og snekuglen, den virker også bare. Ja, den forstår de, ikke også? Jo, det gør Ja, de. ja. Men ja, så der hænger en humørelevator, jeg har tegnet, og den der med badebolden, den bruger jeg der, hvor at jeg tegner en hånd, som er en tanke, som holder en tanke nede. Det kan man ikke. Nej, det kan man ikke. Og nu kommer jeg lige til at tænke på, at du siger spiseforstyrrelser, og måske er der nogen, der sidder ude bag ved skærmen og tænker, at når man er gymnasielærer, så har du ikke ret meget at bøvle med. Men jeg vil sige, at jeg har elever, der har selvmordstanker, der har aktivt forsøgt at begå selvmord, som har alle mulige diagnoser i psykiatrien, som har spiseforstyrrelser, som har forældre, der bliver skilt, som er selvskadende, som har angst til tanker og stress osv., det er det hele. Og jeg skal lige sige, i starten, der kunne jeg godt blive lidt bange, når de kom med sådan nogle store ting, for jeg tænkte, er det mit ansvar? Og så er jeg begyndt at opdage, at jeg har, altså, og det er det her med ansvar, jeg ved ikke, om du også oplever det, Maja, men hvad er ansvar? Ansvar er også en tanke, ansvar er også konstruktion, for i princippet kunne jeg have en elev, som bare kører derudad, og jeg kunne sige alle de rigtige ting, og det kunne gå en rigtig vej, og så kunne eleven i princippet en weekend finde på at tage livet af sig selv alligevel. Og det sker, hvis folk de bliver fanget i en tænkning. Så det er ikke os, der gør noget. Vi peger på det, der er i dem i forvejen. Og når vi er heldige, eller når det er tid, så ser de sundheden i sig selv. Så, Min læge, han sagde til mig, er det dit ansvar, eller er det Guds ansvar? Ja. Skal du spille Gud? Nå nej, ja. Fordi jeg netop Nej. Havde sådan et selvmordstilfælde, hvor jeg kom til at være rigtig meget i ansvaret. Ja. Det var egentlig meget godt sagt. Er det dit, eller er det Guds ansvar? Ja. Om man så vil, ikke også? Altså selvfølgelig er det ikke mit ansvar, men det kan jo være sådan lidt, det kan føles lidt tungt. Ja, det kan det nemlig. Og Gud kan vi jo bare, altså bare erstatte, undskyld Gud, erstatte med livskraft, Ja. Fordi det er livet, der har os.
Og der er det igen, vi aner ikke, hvilken vej vi hver især skal gå, og nogen skal desværre gå en rigtig tung vej, og andre finder tilbage på sporet igen. Så det befrier os også fra, at det er så tungt. Så vi Jeg gør... begyndte rigtig meget at sige, der findes ikke psykisk sygdom. Fordi det der med sygdom, det holder dem sådan nede. Så der er psykisk lidelse, og det er faktisk tankerne, der har skabt det. Ja. Så de kan slippe den der med at føle sig forkert og i stykker og syge. Så jeg kan godt komme til at være meget sådan brandtaleagtig og sige, der findes, jeg tror ikke på, der findes psykisk sygdom. Men der findes psykisk lidelse, og den har vi selv skabt. Halleluja. altså, jeg er sådan lidt skarp lige når jeg formidler det der, fordi de kommer meget og føler sig forkerte og i stykker og sådan noget. Og det prøver jeg i hvert fald også meget med en lidt til jorden. Ja, det er så fint. Maja, tak for det, du gør ude i verden. Jamen, mig. Og så er der Marie-Louise, kan jeg se, der er hånden oppe. Hov, jeg skulle, kan jeg høre? Ja, jeg Ja. tror, jeg er på. Ja. Hej. Jamen, jeg, hej, og jeg vil også sige tusind tak. Det har været simpelthen så fantastisk at lytte til dig. Jeg er selv 10. klasse lærer, og jeg kommer lige til at tænke på egentlig i virkeligheden også, hvor meget man bruger det i den der hverdag ubevidst. Det, jeg synes, som er en rigtig, og nu er du selv i skoleverden, jeg ved godt, at gymnasiet er lidt anderledes end grundskolen, ikke? Men det er faktisk det her med, at jeg har fået min skole til at betale uddannelsen via bruttoordning. Det vil sige, at jeg betaler den jo selv, men de betaler jo så noget af skatten og sådan noget, eller momsen. Men det, der faktisk er problemet, det er at få timerne til dig. Ikke? Altså, jeg er dybt imponeret over det der med, at du har fået lov til at have det der rum, hvor du kan. Fordi jeg gør det jo sådan hele tiden i en undervisning, og det forsøger jeg jo selvfølgelig virkelig på. Men den der sådan lidt dybere samtale, det er jo svært, når man står med sådan en hel klasse på en 6-28 elever og sådan nogle ting. Ikke? Og det er simpelthen bare, det er en udfordring. Det er jo selvfølgelig en spændende udfordring, for jeg vil jo rigtig gerne, at min leder, hun kan også skal se det, og kan også synes, det er super smart, men der er bare inde i skole, i hvert fald grundskole, folkeskoleregi, kan jeg mærke, at det er rigtig svært. Og ligesom få plads til, hvor man kan putte det, fordi det skal dækkes ind under noget andet. Nu sagde du havde fået det dækket ind under noget andet, Maja. Fordi jeg kan jo se, hvor fantastiske resultater man faktisk får med dem, i bare de små situationer, hvor jeg kan tale med dem. Og det er altså rigtig meget, som du også sagde, Maja, de kommer jo faktisk på den overbevisning, at de er gået i stykker. Og det er faktisk det, når man sådan har opdaget, for man havde jo også selv, vi jo selv rejst en rejse ind i vores egen 3P, kan man sige, hvor jeg troede jo også, at jeg ville gå i stykker, ind til det lige pludselig, hvor jeg kan se, hvor hårdt det faktisk er at høre de her unge mennesker have den her overbevisning om, at de faktisk er gået i stykker. Så når man sådan siger til dem, du er ikke gået i stykker, inden bag alt det her, inden bag alt det, der sker her, så derinde, der er du helt okay, og der bliver de sådan helt, altså, nå, er jeg det? Ja, altså. Men deres historie er jo, at de er gået i stykker. Og de næsten ja, nogle af dem tror, de er, altså de er så gået i stykker, så de simpelthen ikke kan samles igen. Ikke? Det er jo det er faktisk, altså det er hårdt, men det er også smukt alligevel, når man så ser dem begynde at få en anden tanke. Ikke? Lige præcis. Og Marie-Louise, jeg skal sige, at det er jo ikke bare noget, der er kommet fra den ene Nej. Dag til den anden, fordi vi har, der er ikke plads til noget som helst i gymnasieverdenen. Altså hver eneste sekund er fyldt ud. Men fordi nogen har set, at det gjorde en forandring, så kan man sige, det jeg så gør, vil frigøre nogle ressourcer et andet sted. Fordi så skal studievejledning måske ikke blive ved med at have den samme elev ind og ind og ind. Eller vi får nogle elever, som lige pludselig faktisk kan slappe af med de afleveringer, de laver, så de ikke bryder grædende sammen i timen, og læreren skal ryge ud af klassen og lade de andre 28 sidde. Så det der med at have tålmodighed ind i processen, for det har jo også taget et par år for mig, og så vise der, hvor det gør en forskel, altså det flytter. Så hvis man på forhånd prøver at tænke, at det skal se sådan her ud, så har man tabt. Ja, så det med at være nysgerrig på, okay, hvordan kunne vi få det i spil? Hvor virker det?
Og du kan mærke det lynhurtigt, der hvor du Ja, masser det kan på, der kan det ikke betale, det er ikke umagen værd at gå derhen. Nej, der har jeg også Så, opdaget. Den har ja, også, ja. lige Så man vil jo præcis. gerne få kraftagtigt, Ja, og man nemlig, vil håbe, at det hjælper bare forstå det ikke. dog. Ja. Nej, det er tydeligt, det hjælper ikke. Nej. Super. Og så kan det jo være, at om en uge eller om en måned, så ser det anderledes ud igen. Men altså, jeg har virkelig rendt efter folk, og nu kan jeg se, at det skal jeg ikke bruge min energi på. Fordi hvis vandet ikke flyder derhen, så kan det ikke betale sig at gå den vej. Så Nej, der, det kan det kommer, det kommer. Det er på vej, kan jeg høre. Det er jo mega fedt at ja, høre, at du absolut. sådan drysser det her og der. Ja. Fantastisk. Tak for det. Tak for svaret. Selv tak, Marie-Louise, og god arbejdslyst. Så kan jeg se, at der er en Tina og Henrik, der har hånden op. Det er godt, du kan se det, Kirsten. Ja, nu tager jeg bare over. Det er sådan noget, jeg kan. Ja, Henrik. Hænderne, så det er så kan du fint. Høre mig? Ja, hej ja. Henrik. Jamen, jeg vil bare høre, nu når du underviser i psykologi, kan jeg forstå, at du gør. Hvordan kan du blive ved med det? Altså, er det ikke svært? Når du skal analysere, du skal have dem op til eksamen i det, Ja, hvordan har du det med det? det er simpelthen 1000 kroner spørgsmål, du stiller der, Henrik. Det er så fint et spørgsmål, du stiller. Tak Ja. skal du have. Ja. Fordi det var det første, og jeg tænkte, shit mand, du kan aldrig mere undervise i psykologi. Og så Nej. har jeg så også fundet min vej i det, fordi i princippet tror jeg ikke selv på det, jeg står og underviser i. Men jeg kan være i det på den måde, jeg siger, den her teoretiker har haft de her tanker, og ham her, han mener så det her. Og så kan jeg opfordre eleven til selv at tænke, altså forholde sig, i gymnasieverden kalder vi det, forholde sig kritisk til det, men bruge Ja. sin egen fornuft. Og Sydney Banks, han talte jo hele tiden om sund fornuft. Sund fornuft, Ja. siger han. Så det Ja. der med hele tiden at pege eleven i retning af sund fornuft. Og det Ja. næste er, det er, at jeg siger, no, der er bare nogen, der har fundet på, at vi skal igennem det her i pensum. De Ja, tanker har de lige haft den dag. Og i andre lande, der er der andre ting, man beskæftiger sig med. Og så griner vi lidt af det. Og nu siger jeg forresten griner, fordi jeg bruger humor og latter utrolig meget, når jeg formidler 3P. ja. Måske fordi jeg har været latterinstruktør i 10 år. Og ved, at når vi griner, så får vi faktisk lige den pause i vores tænkning, som vi alle sammen bare gerne vil have. Altså få ro i hovedet. Vi kender det selv, når vi har haft det, der hedder latteranfald. Det lyder jo ikke rart, vel? Men det er utroligt dejligt, fordi man bliver så afslappet i kroppen. Og nogle gange, når vi har grinet rigtig meget ind i en eller anden kontekst, så er folk ligesom klar til at lytte igen. Så jeg prøver at navigere i det på den måde. Altså, jeg har et job i formernes verden. Jeg skal Ja. formidle noget teori, og vi har nogle bekendtgørelser. Og det gør jeg bare, fordi det gør vi. Ja. Og jeg siger ikke, at det er løgn, for der er jo nogle der teoretikere, der har tænkt det her på et tidspunkt, men jeg forsøger at appellere til elevens fornuft, og så sige, i det her game, vi spiller, nu har du valgt at gå i gymnasiet, jeg har valgt at være gymnasielærer, så har vi nogle regler. Det er ligesom, når vi spiller fodbold, og hvis man gør noget forkert der, så kan man få et gult eller rødt kort. Så nu spiller vi bare spillet. Og så kan vi egentlig godt være i det. Okay. Jeg ved ikke, om det giver mening. Jo, det gør det da. Det giver da mening. Men, men jeg har jo også sagt på mit arbejde, og det sagde jeg for 2 år siden, at om 5 år, der arbejder jeg fuldtid med 3P på den her skole. Så nu er der kun 3 år tilbage. Okay. Ja. Godt. Ja, men tak for det. Tak for spørgsmålet. Det var så lidt. Og så ved jeg ikke, jeg kan ikke umiddelbart se, at der er nogen, der har hånden oppe. Kan du, Miriam? Nej, ingen hænder på min skærm. Nej. Så kan jeg, mens der er lige nogen, der måske sidder og tænker, om de vil spørge om noget, så kan jeg sige, at jeg selv har haft rigtig god gavn af den her Inside Out Transformation. Og det er simpelthen hende her, Sheila, jeg ved ikke, hvordan man siger det. Hendes navn ser sådan der ud. Som har interviewet en masse af det, man kunne kalde pingerne inden for 3P, om hvordan de gør. Så der er, altså nu har jeg sagt, der er ikke en form, men hun stiller dem alligevel nogle spørgsmål omkring, hvad ville de ønske, at de havde vidst, inden de gik i gang. Hvordan får de klienterne til at se det her 3P osv. Og der er også en masse, altså så meget kærlighed i den her bog.
Fordi dem, vi andre går og tænker, wow, hvor er han dygtig, er jo også startet et sted. Så den har været meget inspirerende for mig. Der findes også nogle bøger. Dem her har jeg fået hjem på et tidspunkt. Dem kunne jeg simpelthen ikke læse. Fordi der var for meget form. Men det kunne jo godt være, at der er andre, der kan lade sig inspirere af dem. The Teacher's Manual Secondary. Og så er der på forskellige, altså både grundskoleniveau og gymnasieniveau. Og der er faktisk nogle undervisningsforløb i princippet, hvis man vil. Den slags. Så har jeg selv brugt ret meget tid på at sætte mig ind i, hvordan hjernen fungerer. Blandt andet fordi jeg underviser elever, som er naturvidenskabsfolk. Og de kan godt lide det her med, at man taler om noget konkret. Så da jeg har læst Amy Johnson, Just a Thought, hun har, jeg har læst to bøger af hende. Det her, det var den her, hvor hun gik mest ned i det her med, hvordan hjernen fungerer. Så har hun blandt andet en kapitel, der hedder That's just what minds do. Og jeg har lavet det om til That's just what brains. Altså det er bare, hjernen gør bare det, den gør. Og når jeg sådan er begyndt, og fordi jeg nu også har psykologi ved siden af, og ved lidt om, at vores, altså vi bliver det, vi gør. Så jo flere gange vi har handlet på en uhjælpsom tanke, jo mere ser det ud som om, at den er virkelig. Men det er i virkeligheden også bare fodspor, eller det, der hedder neurale netværk, der er trænet op i hjernen. Og når jeg for eksempel kan gøre det, der sker op i hjernen, ligesom nu har jeg unge mennesker, ikke også, som tit er over at træne og træne store muskler. Når jeg kan lave de der sammenligninger, så er det ligesom om, de forstår det på en anden måde. Og det er jo så igen et eksempel på, at jeg egentlig nogle gange taler ind i det sprog, de unge mennesker nu bruger til daglig. Og så, Henrik, rækker du hånden op igen? Jamen, du snakker om Amy Johnson. Den er på dansk. Den er på Saxo. Godt, du siger det. Ja, jeg har bogen. Ja. Og den kan jeg stærkt anbefale. Ja. Hun har også en masse, hedder det så podcasts. Man kan bare google på hendes navn, hvor hun har forskellige emner oppe. Og det interessante er, at nu sidder jeg meget begejstret for hende. Det er jo ikke sikkert, at andre er det, men du også. Og der er det igen. Altså, vi hører selv det, vi hører, når vi hører det. Ja, så, det er rigtigt. Ja, så nogen kan høre Amy Johnson, og nogen kan høre Michael Neal, og nogen kan høre ingenting, ja. Og nogen kan alt. Vi ved det ikke. Det er rigtigt. Men det var en fed information, ja. Lige at få, at den fås på dansk. Tak, fordi... Det gør den, ja. Der er nogen, der helst vil have det på dansk. Ja. Men der er andre, der har kommentarer. Jeg kan lige dele en lille ting til Maja måske. For jeg, det er ikke, fordi jeg har særlig meget erfaring i folkeskolen, men jeg har børn i folkeskolen. Og der, hvor min dreng går, der har de det, der hedder sidevognen. Og det er et tilbud, der er der hele tiden. Altså det er simpelthen et klasselokale, de har lavet om til alle de elever, som har brug for en pause fra timen. Og så er der altid en eller to voksne derinde til at tage imod de her børn. Og det fungerer bare mega godt. Nu har de jo ikke 3P derinde, men jeg hørte bare lige, at det kunne da være oplagt at have, hvis man kunne få det op at køre under, på den form, at man så derindefra kunne tale med de her børn, der kommer. Ja, altså fra det sted, det behøver jo ikke lige være 3P, men bare vi har forståelsen, så er det jo der, vi taler fra. Så Maja, hvis du har brug for noget at gå, jeg kan sagtens komme oplysninger om, hvad det er for en skole, hvis du har brug for et eller andet, der kan du bare skrive til mig. Jeg tror, det var Marie-Louise. Nå, det var Marie-Louise. Ja. Men det var da et fantastisk, et glimrende eksempel på, at det kan lade sig gøre. Ja. Og det var fordi, du siger det her med, det tænkte jeg nemlig lige, da hun snakkede om det, at det er jo ikke en bestemt form. Altså, hvis vi kigger efter, at det skal se ud på en bestemt måde, så kan vi overse noget andet. Så jeg fik bare lige lyst til at dele, hvordan at man kunne gøre det. Ja, det er et godt eksempel. Jeg taler lige nu, bruger jeg en metafor om, når jeg sidder med mine elever, at hvis de kender den der leg, hvor man skal sætte sådan nogle plastikkopper op foran øjnene, og så skærer man bunden ud af plastikkopperne, og så skal man gå rundt og finde noget. At når vi med hjernen har bestemt eller intellektet, at det skal se ud på en bestemt måde, så er det lige præcis det, vi kigger efter. Og det betyder, at alt det, der er rundt om, det ser vi ikke. Og det griner vi meget af. Jeg har også en metafor med at rende rundt med en lommelygte inde i en mørklagt lagerhal.
at alt det, lyset falder på, det ser vi. Men hvis nu der kom ind og tændte lyset i loftet, så ville vi se, at der var helt vildt mange andre muligheder også. Så her var lige en sidevognsmulighed. Det var et fedt indspark, Miriam. Tak for det. Og så ser det ud, som om Marie-Louise har hånden op igen. Unmute. Ja, det var det, jeg skulle lige tænke knap. Nå, men det var bare fordi, jeg tænkte sådan også mere den der inspiration, du giver i, at, eller det skal jeg lige vende om. Jeg er jo også ved at uddanne mig ned hos Louise og Jacob i år her, som, hvad hedder det der, practitioner. Ja. You lucky bastard. Og så sidder vi, bare fedt. Og så sidder vi der og snakker, og så kunne jeg bare sådan mærke, at jeg blev sådan enormt frustreret over det her. Du, den ene, der var en mand, der også stillede et spørgsmål, psykologi kontra det her, den her 3P, ikke? Og denne her følelse af, at jeg kan ikke tillade mig at udbrede det her budskab, fordi jeg er ikke psykolog, jeg er ikke terapeut, jeg er ikke coach, jeg er bare en helt almindelig menneske, jeg er bare en lærer, du ved, hvad bilder jeg mig ind i? Så kommer det der ego og den der tvivl. Ikke? Og så kommer bare den der, at jeg fik sådan en, det var Mr. Nobody, who told us about something, and now you need to be somebody. To tell me about something. Og jeg blev, og så lige så tænkte jeg, altså det fjernede simpelthen alt tvivl for mig. Altså jeg tænkte, prøv at jeg er lige så berettet til at tale om det her, som anybody else. Yeah. Og den indsigt, den der følelse indeni, gjorde faktisk, at jeg har turde tage mit eget skridt ud i det, på et helt andet plan. Fordi jeg tænkte, nej, der er ikke somebody, der skal fortælle mig, hvad jeg kan eller ikke kan. Det må være dig og mig, der har en samtale og se, jamen grør jeg noget i dig? Fordi, fordi ham, der ligesom gav os det her, var nobody. Altså, så lige pludselig er vi meget, og Albert, deres søn, kom og ligesom fortalte os om det her med at være med til at læse til psykolog. Og så kom der jo det her spørgsmål fra en af vores deltagere. Men hvordan kan du egentlig stå der og tage den her psykologiuddannelse velvidende? At det slet ikke er det, du har tænkt dig at praktisere. Og så står der den her unge mand, og så siger jeg, det er da godt, de ikke registrerer fravær. What? Altså, og det var bare sådan et cool svar, fordi, altså så siger han, jo, altså det der er interessant, og jeg skal også nok stå på eksamen og sådan noget, men det er da sjovt at prikke lidt til mine forelæsere. Ja. Men han indrømmede sammen til os, han vidste, at det var et blåstempel, han vidste godt, at vejen til det, han gerne ville, blev lagt nemmere ved at have den her psykolog. Yeah. Og det er jo også derfor, som jo er en form, ikke også? En form, som vi forstår i det samfund, vi er i lige nu. Ja, ja. Og den er sjov at udfordre, men man bliver jo også personligt, bliver man jo udfordret, når man gerne vil formidle det, bliver man jo udfordret på, nå nej, det kan jeg ikke. Og det er jo også bare tanker, ikke? Altså, men det var bare sjovt at få den der, hov, bare i det, jeg er det samme som dig, og skabt af det samme, er jeg lige så berettet til at formidle og tale og samtale som en hver anden. Ikke? Lige præcis. Ja. Det er magisk. Det var en dejlig indsigt til Marie-Louise, og det var også dejligt, du delte den. Tak skal du have. Og Henrik, har du hånden oppe? Nå, men jeg vil bare lige høre, vi var til foredrag på program, og der kom Albert og fortalte, at jamen, han skal bare bestå eksamen, og det er lige meget. Altså, han bruger så lidt tid på det som muligt. Han skal bare bruge blåstemplet som psykolog. Også med karaktererne. Også med karaktererne, det er fuldstændig lige meget. Han bruger så lidt tid på det som muligt. Ja. Så, Og så skal jeg sige, altså, når man modtager undervisning, og det er uanset om det er i gymnasiet, eller i grundskolen i princippet, eller på universitetet, så er der jo også metodefrihed. Så underviseren kan jo også vælge, hvad er det for nogle teoretikere, vi går med. Og der kan jeg jo godt vælge ud, hvad jeg tænker, altså hvor jeg kan mærke, at altså der er nogle af de her teoretikere, der jo egentlig er meget tæt på det, vi kunne kalde 3P, men som ikke vidste helt, at det er det, de formidler. Så der kan jeg jo godt vælge det ud, der sådan er mest 3P. Det er lidt svært at forklare. Men der har jeg jo i princippet en mulighed for at filtrere noget til og fra. Ja. Eller også hvis jeg vælger en, hvor jeg tænker, det er nærmest fortænkt det her, så igen træne eleverne i at lytte til deres sunde fornuft. Ja. Så altså, vi finder vores vej i det. Og det gør Albert også, og det gør Marie-Louise også. Ja. Det er bare super.
Ja. Jeg ved ikke mere, men jeg tror måske, at der ikke er flere spørgsmål. Så måske skal vi sige, at det var det. Det var det for i aften. Jeg vil tilføje, at hvis nu at der dukker spørgsmål op i løbet af de næste dage, så kan man jo finde mig i Facebook-gruppen, og I er meget velkomne til at skrive en besked til mig. Armat Service, tror jeg, det hedder. Og ellers vil jeg sige tak igen til dig, Miriam, for at styre det, og tak til foreningen, og tak for jer, der var med. Og så vil jeg give ordet over til dig, der er den officielle repræsentant. Tak skal du have. Og var det dig, Kirsten, og tusind tak, fordi du sagde ja til at dele igen her i webinaret. Ja, men jeg står også til rådighed, hvis der er nogen, der har spørgsmål. Nu tænker jeg lige, at jeg kan afslutte optagelsen, fordi nu er vi jo sådan set færdige. Hvis jeg kan finde den. Det kan jeg ikke lige. Det gør jeg bagefter så. I skriver bare. I kan også finde mig på Facebook, Miriam Ørnebjerg. Tusind tak for i aften alle sammen. Ja, tak for i aften. Ja, tak for i aften. Ja, tak for i aften.